Det vil sige, at jordens overflade er faktisk minus 55. Men fordi vi går inde i jorden, så er vi beskyttet af atmosfærens drivhuseffekt, som så gør, at vi faktisk kan gå rundt i ganske udmærkede temperaturer nede på jorden. Og ikke minus 55. Hvis der ingen atmosfære havde været, så havde der været minus 55. Med andre ord, uden drivhuseffekt, men vi er så meget døde. Vi har et issue med global opvarmning. Det er rigtigt. Men hvis vi ikke havde det, hvis vi havde det perfekte samfund, som aldrig havde udledt et gram drivhusgasser, så har vi set ind i en fremtid, hvor næste istid står på døren. Så min pointe er, at uanset hvordan vi kigger på fremtiden, så har man fornemmelsen af, at jorden går under. Man skal ikke frygte fremtiden. Man skal bare prøve at takle det. Hvorfor er det, du siger, at istid blev blevet tidsdrenger? Fordi vi ville have været døde vores mennesker. Nej, det er fordi, at det er jo den vej, klimasystemet var på vej hen. Min pointe er, at uanset hvad, hvilken fremtid du ser ind i, en med menneskeskabt opvarmning, det er et problem. Men hvis vi ikke har haft menneskeskabt opvarmning, så har vi haft et andet problem. Nemlig at se ind i en istid, som ikke vil gå væk. Pointen er, fremtiden er altid usikker. Og så må man takle den. Thank you.